hết rồi. Để mấy mày hiểu bà nó ra. Up control. Skal du ikke have brændet med? Tror du, at din tjener? Bare tag begge hænder på baren. Op, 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 op. Kl. 12. Yes. Nej. Det hoppede bare hen over sneen. Og det blandede og snorlede. Husk det der med lige bøje et andet ben og så lidt frem med den. Brændet skal være foran dig! Hvis du har kiten kl. 12, ikke også? Grunden til, at du mister det her momentum, det er, at den er over halv et, ikke også? Den skal over kl. 14.30, og så ned i pausen. Ja. Okay? Men hvorfor drejer den ikke? Hvad er det, jeg gør forkert? Den bare drejer. Sluk det lort. Den reagerer ikke. Den reagerer ikke. Fyha, Kajt! Fyha! Jeg tror, den gør det nu. Det er da også rigtigt, du kørte der af helvede til. Jeg er ikke rigtig glad om. Jo, den er. Du så, hvor stabil jeg gik med den. Lad være med at hive den der frontlin hele tiden. Hiv den. Du er tilbage. Hiv ned i baren. Ja, når der ikke er vind nok, jo. Ja, sådan der. Fint. Det er, når du skal op på brættet, du ikke skal hive helt tilbage i baren. Når kajten er ved at skvætte ned, så må du gerne. Så må du gøre alt for at hive i den. Du står her mere. Altså, den skal op kl. 12. Nu kommer der også vind, og det kommer lidt toppe, så det kan være, du er heldig. Nu kommer du op! Nej, først højre fod. Nej, det er ikke forvirret. Godt så. Det er godt det der. Ned i powerzonen med den igen.
Okay, ej. Det... Vi tager ud en dag, hvor der er 2 sekundmeter mere. Og så får du lov til at sætte stille og roligt. Fra sidst, ikke også? Så er det gået fremad. Ja, det er det. Så. Det er jo det, jeg ved at pisse sur. Fordi vinden, jeg kan køre til venstre. Ja. Fordi jeg drejer galt til højre. Og jeg har fået kramp i lægen. Fordi jeg er for stramme, det her. Og så er jeg simpelthen, jeg hader de der pisselort og de fødder der. Det er ikke mig. Det kommer, det kommer. Ja, det er jo det, der pisser mig ind ud af det. Fordi da vi var oppe at køre. Ja, ja, det var du. Det er lige der med, at det mangler lige der halvanden sekund med det mere, så du, ikke, så du ikke skal lave den der ekstra ned i forhåndsolen for lige at komme op. Så det er okay. Det skal bare lige mærke. Fuck, hvor er jeg bare pisse. Er du sur? Ja. Filmer den? Ja, det gør du. Jeg synes, det er pisse sjovt. Jeg måtte koncentrere mig for at ikke grine, der blev smidt bort. This'll help things turn out for the best. Aim. Always look on the bright side of life. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten.